den her video. I dag har jeg 2 gæster med. Jeg hedder Karl, og jeg er 7 år. Og jeg er August og Karls far, jeg hedder Kasper. I dag skal vi smage på sådan noget jordbær. Her, Karl. Tak. Nu smager vi på den. Er det vingummi? Mm. Det smager godt. Det smager det. Det er fint. Vi kan også give det til 1-10. Og 1 til 10? Karl kan lige skarp. Det er for stærkt der. Og sydlig. Og Og syd. hvad god det er. Stærk, sydlig, og hvad god det er. Siger 7 du? ud af 10. 10 ud af 10. Jeg siger også, den 10 ud af 10. Den smager godt, eller er det sød? Det er en 10'er. Alt for meget sydlig. Alt for meget sød? 9 ud af 9 ud af 10. 9 ud af 10. Okay. Så nu skal jeg smage på den her gulerod. Gulerødder. Jeg mener dem her. Og nu skal jeg smage. Dem er jeg ikke tosset med. Vi er gode. 5 ud af 5. Nej, 2 ud af 10. 5 ud af 5. 0 ud af 0. 0 ud af Okay. 5 ud af 5. Ja. 5 ud af 5. Ja, de var sådan meget, altså. Og nu skal jeg smage på 5 ud af 5. Den her. Er det en chili? Og nu smager vi på dem. Det smager lige her. Ja, det smager meget godt. Den er ikke stærk. Jo. Nå, det er den faktisk. Den kommer nu. Men den er okay. 8 ud af 5 ud af 5. 8 ud af 10. 5 ud af 5. Ja, 8 ud af 10. Den smager godt, men den er ikke 5 ud af 5. stærk. Den er ikke så stærk. Det er kun 5, tror jeg. Og nu skal vi smage på dem her. De andre chilier. Kan jeg huske, hvad der stod i slikbutikken forskelligt, da vi købte dem? Der stod meget stærk. Ja, nu smager vi. Hold nu. Jeg kan lige tykke mund. Mælk skal også lige tage en bid. Så. Er I klar? Ja. I tykker. Nu gør det. Helt ind i Og munden. nu. Ej, hvor er jeg så tung. Det er rigtig gode. Vi er stærke. Ej, jeg skal ikke have mere. 0 ud af 0. 0 ud af 0. 0 ud af 10. 0 ud af 10. 0 ud af 5. Når I også har svedet lidt. Den er ikke stærk. Vil du slå også have min? Tøjfe, mand. Tørke, Christian. Hvor må jeg få den der? Nej, det må jeg få. Må jeg få den der? Ja, det synes jeg. Må jeg gerne have. Og må jeg så få den her dig, far? Vi filmer. Hvorfor noget? Og så, er du stærk? Ja. De er også stærke. Hvor bliver jeg af? Og det samme som jeg har med siderne her. Skal jeg mælk? Hvad hvis... Puha. I forhold til stærkhed. Klør dit hår nu? Ja. I forhold til stærkhed. Hvad får den så? 0. Det er helt 0. 0 ud af 10. Er det en dårlig vingummi? 2 ud af 10. Fy for det der. Jeg ved, hvor man gerne bliver på min knæ. Skal jeg sige tak for i dag? Tak for i dag. Det var alt for den her video. Hej.